Go Goblin? Ja. Det er jo stået i tid siden. Det er det. Jeg tror, der var en V-festival for nogle år siden. Var det V-festival sidst? Det tror jeg. Og det er alligevel også en del år siden, tror jeg. Ja, det er det. Ja. Jeg tror faktisk, jeg har været der siden. Vi har også kun været dengang, tror jeg. Flink til at besøge os på Vega. Ja. Men det, ja. Det er også lang tid siden. December-koncerter der. Præcis. Tiden går. December-koncerter, det lyder som sådan en... Det er sådan en juletradition. Ja, det var det, det var lidt. Var det ikke en stime på to, eller var det det bare? Ja. Det tror jeg, det var. I har en ny skive på gaden? Ja. Endelig. Endelig, ja. Første linje på den skive, det lyder One more dance before I get old. Ja. Og så siger jeg, hvad skulle jeg så ikke sige? det er en udvikling, I har haft gang i, som jeg synes har været ret voldsomt for os. Ja. Mm. Har det været en kunstnerisk nødvendighed at komme indenfra? Eller er det noget, I simpelthen har siddet ned og aftalt? Vi skal altså rykke på de plader her, eller hvad? Nej, men altså, jeg tror, hvad hedder det, den lyd, som vi ligesom har fundet frem til, det har været en lyd, som vi egentlig har haft i vores hoveder i en del år, faktisk. Allerede på Electric Lives album, man tror. Men hvor vi bare ikke lige havde sådan færdighederne til at formidle den lyd, tror jeg. Så da vi lige tog den her pause her, der havde vi bare brug for at sidde nede i vores studie, og så bare prøve at finde den lyd der. Jeg tror også, at det altså, ja, indenfra eller udefra, det kan vel kun komme indenfra, specielt hvis det skal være ærligt, og vi kunne ikke drømme om at gøre noget, som ikke kom indenfra. Men jeg tror at netop, at vi netop har været mere ærlige om at være bedre til, som du siger, og at lytte til, hvad der var indenfra, hvor man måske havde mere. Det første album er rigtig fedt og sådan noget, så er ingenting der. Men det bliver måske også lidt mere en stiløvelse i forhold til noget, som man synes er fedt og dyrker. Hvorimod det her, det bliver noget, hvor man bliver nysgerrig mere og siger, okay, hvordan kan vi rykke os videre herfra? Hvordan kan vi udvikle på det her, som vi synes er fedt i forvejen? Og på den måde, så er det uundgåeligt for os, da vi spiller Electric Lives turné og begynder sådan live også at udvikle. Jeg vil sige, vi begyndte at spille nogle af numrene lidt anderledes, og vi begyndte at lege, som vi altid gør live, men vi begyndte at synes, det var sjovt at kunne at ændre nogle af lydene og sådan nogle ting. Så på den måde var det uundgåeligt, og dengang, på den måde kom det også bare ved, at vi tog nogle af de ting, vi hørte, inden vi gik på scenen i backstage-lokalet. Så spørger jeg, hvorfor ikke rykke det ind på scenen også? Altså, hvorfor ikke lade de to verdener mødes og lyde, hvordan det lyder? Så på den måde, indenfra, og ja, indenfra backstage-lokalet faktisk, indenfra vores egen fester, kan man sige. I også har bedre tid den her gang. Det kan man sige. På pladen, ikke? Ja. Præcis. Hvordan kan det være, det kommer det så af? Jeg tror bare, vi har behov for at sidde og skrive musik. Især Electric Lives-pladen, det var jo meget sådan med at turnere 120 koncerter om året, og så skulle skrive et album oven i købet. Så vi har bare brug for at bare sidde fire venner i studiet og bare skrive musik. Ligesom ja, i starten, ikke? Altså, så var vi var også lidt trætte af det der med, at der var 2 måneder til at indspille det, eller måske mere, men om ikke andet, så når de 2 måneder de var færdige, så var der en turné, der lå og ventede. Så det skulle være færdigt. Det er lidt uinspirerende. Jeg håber aldrig nogensinde, vi skal bruge så lang tid på det igen, men det var sindssygt rart at vide, at vi valgte at sige til management og booking, at nu tager vi lige en slapper, fordi vi skal først være klar, når vi er klar. Vi skal have god tid om det, i stedet for, at det skal være presset, fordi der var masser, altså når du stod i Hansa-studiet i Berlin, som er en kæmpe oplevelse, så bliver du også presset på, at hvor meget det koster om dagen. Men du bliver også presset på, at der er en deadline, og at man ikke får prøvet alle ting af. Og i hele taget bare, alt lyder jo selvfølgelig kæmpestort på de der højtalere dernede. Det er jo en kæmpe oplevelse. Mm. Så man bliver også blind af det. Nu skabte vi en kontrol, som jeg tror, vi kendte før. Fordi det var også stort at indspille i Grape House lige herovre på Gamle Kongevej. Det var også kæmpestort. Så nu har vi ligesom bare lært at modnes og stoler på vores egen højtaler og stoler på vores egen smag og vores egen, vil sige. Jeg har aldrig nogensinde været mere ligeglad, hvad folk tænkte om os. Det tror jeg er mega flot eller fedt udgangspunkt at lave musik fra. Vi kunne ligesom høre, da vi sad nede i vores eget studie, at vi sådan skød lidt i øst og vest. Vi skulle finde vores lyd, og vi var meget sådan, okay, når management og pladeselskab og så videre, de skal høre det, så skal det være den nye Goblin. Så lyden den skal, vi skal funde lyden først, før vi gad at vise det til andre, så de ikke blev. Så de måske ja, det, også vidste, hvad de fik, ikke? Det virkede meget, meget angstprovokerende at skulle sige igen og sige, her er nogle sange, vi finder nok ud af det i studiet. Nej, fandme nej, ikke noget med at udskyde det.
lad os få styr på det. Og så kan det være, at vi skal indspille noget i et studie eller noget. Men det er sådan med, at vi gjorde det selv, og det synes den der synes det er det bedste, vi nogensinde har gjort for os selv. Men har I selv siddet ved mixerpult og sådan noget? Ja, ja. Sammen med en, der hedder Peter Kedergaard, som har været med til at producere det. En ung gut på vores egen alder, hvor vi alle sammen bare har været nysgerrige og kunne lide det samme musik og de samme, altså dækket de samme ting. Det er jo igen også en fed sted at gøre det fra. Vi lavede faktisk hele pladen nede i vores, det er jo så vores gamle studie, men som bare været 17 kvadratmeter rum. Altså der er alt blevet indspillet. I 30 graders varme og kun et vindue og sådan noget. Rigtig mange timer, ikke? Altså vi har virkelig brugt mange timer nede. Og det har været sjovt, der du kan se på nogle af de anmeldelser og sådan noget, de ting der er skrevet om det, der er mange der sådan skriver et eller andet om for eksempel en synth tema eller et eller andet, hvor jeg kan sådan, det er en guitar. Og det synes jeg vidner meget sjovt, at der er utrolig mange af de ting, der er lavet derpå. Så med guitar, som måske andre tror, at der står med, at synthesizerne er blevet endnu mere. Men jeg tror, der er lige så meget guitar, som der altid har været. Det lyder bare i måske ikke nødvendigvis som en traditionel guitar. Ja, den har jeg altså også været på, det der. Ja, ja. Og det synes jeg er sjovt. Altså diverse temaer i sangene, f.eks. Her kommer til Darkens tema af guitar, osv. Og det synes jeg er sjovt. Og det kan jeg godt lide, fordi det er sådan, jeg selv bliver nysgerrig omkring musik. Mm. Det er sådan, man reagerede første gang, man hørte Jimi Hendrix i Radio Luxembourg og troede, at højtalerne var i stykker. Yeah. Det var bare, men det var en fospedal, og så bliver man nysgerrig, så hvordan laver det? Og det er sådan, man udvikler musik, det er, når man gør noget, som er uventet, og når man gør folk nysgerrige. Jeg ved ikke, om det er det, jeg lykkes, eller vi lykkes med, men, men jeg synes i hvert fald, det er sjovt. Jeg synes et eller andet sted, der så sidder jeg og fryder mig over, at nogen ikke ved, hvad der laver den lyd. Det synes jeg er fedt. Fordi så har du skabt noget andet. Hvis man så Kristoffer og jeg er meget sjov, fordi jeg hader en akustisk guitar, fordi jeg har hørt den så meget. Mm. Jeg synes selvfølgelig, du kan ikke tale om dens rolle, den er et fantastisk instrument, men jeg er træt af at høre på den. Jeg vil høre noget nyt. Sådan har jeg det. Så. Ja. Og du elsker akustisk guitar. Ja, vi har fået en akustisk guitar. Men en hårfin grænse af alt det der, ikke? Det skal heller ikke være sort-hvid. Det er jo ikke fordi, der ikke må være en akustisk guitar. Nej, nej. Det er der jo for eksempel på YouTube. Det skal jo bare være det bedste på nummeret, ikke? Og det er også det, som vi har brugt så lang tid på. Altså at sidde og faktisk indspille et nummer og troede, det var færdigt, og så 3 måneder efter, så lige åbne det op igen, og så faktisk lave en masse ting om. Mm. Og det er det, der har været fedt ved at kunne gøre det selv. Det der med, at når man lytter til noget, efter man har lagt det i skuffen, så lytter man på det med andre ører, ikke? Fordi at man ikke har den der optur, når man lige har skrevet en sang, som både er fantastisk, men også meget farlig, fordi man elsker alt ved det. Nu har I selv lige nævnt Here Comes the Darkness og Utah, og for mig er det ikke de to sider, jeg kan lide bedst ved at gå ud på din. Okay. Den klassiske store ballade, yes. Here Comes the Darkness, og så det der eksperimenterende, på sidste plade var det Starlight, yeah. Og denne gang er det Utah. Yes. Den er jeg ret vild med, den Utah. Fedt. Den lyder ikke som noget andet. Det var en meget, meget underlig dag aften faktisk for os. Vi sad i studiet sammen med Søren Christensen fra Blue Bay. Nede i vores studie, der var vi sådan, okay, vi sad sådan lidt stenet. Og sådan, jeg skal lige sige, jeg har lige købt en ny 12-sang guitar. Det, ja. Og der siger Søren, at hvor man sidder og plimmer lidt. Hov, lige husk på, for han stod fedt, at vi har købt et nyt guitar til session. For som han sagde, der er altid en ny sang i en ny guitar. Og det var også sådan der. Og så sidder vi bare og jammer, og så tror jeg går ind og synger et eller andet You Walk. Ja, for du synger, ikke? Nej, men det var fordi, det sjove var, at du sagde You Talk. Ja, You Talk, og så gik vi op og okay, wow, hvad fanden er det for noget musik, det her? Ja, det er ingen mening. Vi var bare handle ind, ikke? Vi var bare handle ind, og så troede jeg, at Kristoffer havde sunget Utah. Og så sådan, det er sgu da sjovere. Og så Så rendte vi alle sammen rundt, fordi vi havde fucking nedtur på, fordi vi syntes, at fanden er det her for noget, og Søren var taget hele vejen over fra København og sådan noget. Og så render vi alle sammen rundt bare sådan, jo, tager fanden, mand. Og så går vi ned, og så indspiller vi faktisk hele nummeret den aften der. Mm. Og der er faktisk ikke blevet lavet andet, end at vi lige blev mixet en lille smule på det, men ikke meget. Og det er det Anders, der spiller bas, tror jeg. Altså, det var sådan helt på hovedet. Det og hele. Sangen? Og sangen, det er en duet, faktisk. Det er simpelthen en duet. Det er simpelthen en duet. Jeg tror, jeg synger første vers, du synger andet vers, og så deler vi tredje, tror jeg. Der er også en masse linjer, vi synger oven i hinanden. Ja, ja. Jamen, det er noget værre rod, altså. Men det er fordi, at jeg bryder mig ikke om at synge. Altså generelt bryder mig ikke rigtig om at synge.
og Christoffer elsker at synge. Ja. Og jeg elsker rigtigt? At spille trommer, ja. Og Christoffer nærmest hader at spille trommer. Bortset fra live, jeg kan godt lide at synge live, og han kan godt lide at spille trommer live. Men det der med at synge studiet... Vi sidder ikke og dyrker det. Vi sidder ikke og dyrker det derhjemme. Hvis der er en demo, eller hvis vi skal synge demo ind, så er Christoffer så er sådan, eller, Christian, kan du lige synge ind det, vi har nu? Sådan, det hader jeg. Jeg hader det der også, fordi at, så er der en masse ord, der mangler, og sådan, det kan jeg ikke holde ud. Så kan Christoffer, okay, så, jeg tager den. Det var sådan, det sådan, helvede, skulle du fedt, når du synger det der i Utah. Ja, så, det hele gik op i en højere. Så der fik den lov at blive. Altså, det er også en, Christoffer og jeg, der sad og hyggede os med en sang som Never Fall in Love. Det er også en, hvor at, du har lavet omkvædet værelse, tror jeg. Ja, og der, det var også sådan en, hvor at, okay, vi er nok lige nødt til at skifte vokalen ud med mig snart, fordi nu har vi siddet og lyttet til det længe. Ja, det er sådan, okay, altså, jeg synger fedt, men jeg synger ikke så fedt. Du synger ikke så korrekt, eller det, der er fedt. Det, ja. Hvorfor ligger han for øvrigt sidst på pladen? Utah. Jeg tror, jeg det er en outsider. Altså, det var det er en joker. Altså det er en joker. Det er den der skiller sig mest ud, tror jeg, på pladen. Du måske sådan, at man ville gemme før hen til sidst på pladen som en ekstra. Ja, det eller sådan en B-side eller et eller andet. Ikke? Ja. Men det sjove ved Utah er så, at alle dem man spiller den sang for, de er sådan først lige sådan what the fuck, og så er de bare altid sådan efter kæft for det fedt. Ja. Og sådan, det var det reaktion, vi har fået, for ellers tror jeg ikke, at den var kommet på pladen egentlig. Altså jeg var klar på, at det var en single, men det gav heller ikke mening i forhold til det andet, man har udgivet. Men altså, det er en kæmpe darling for os, og det var en af de der magiske aftener, hvor det hele bare sådan... Og vi har ikke fundet ud af, hvordan, hvis vi nogensinde skal spille live, det har vi ikke fundet ud af, hvordan det skal foregå. Jeg tænker først, at det skal have lov at... Jeg kan ikke lade være med at tænke Ringo Starr og høre trommen. Nej, præcis. Den der slæbende tromme, der kører. Ja. Og det var faktisk en anden sang. Vi indspillede en anden sang med Søren. Nå. Hvor at det var sådan, og så havde han bare taget det loop der, og så bare sådan kopieret det ind, og så den der akustiske guitar, og så... Altså, det er en sjov ting er også, at det er aldrig nogensinde, der hvor det ligesom i C-stykke eller brun, det går over i sådan noget halvtempo. Det er heller aldrig nogensinde spillet i halvtempo. Altså, you will never get my... Der er sådan et trippy stykke. Det er aldrig sådan spillet halvtempo, men det er strukket ud til halvtempo. Okay. Og det er derfor, at trummen også lyder... Altså, lyden bliver længere, ikke? Det er de samme fire takter trumme, der bare lupet i den lille sang. Og så er det bare... Ja. Og så til allersidst, så er der sådan et slag, der siger... Det er så igen en lille trumslag, der er trukket ud sådan 8 gange eller et eller andet. Sådan helt digitalt, og bare smadrer igennem. Og det er bare sjovt den måde, at man... Det kan være kreativt at sige... De her byggesten skal der komme noget fra, og nærmest et dogme, og så sige, vi behøver ikke alt det andet, bare, det er det fedt. Den akustiske guitar, den er helt ny, det er meget sjovt. Det er mega fedt at snakke om Utah. Sangen går i fire korter. Det er den første interview, der nogensinde har snakket om det her nummer her. Vi laver en hel tema aften om Utah. Ja, vi begynder bare at snakke. Jamen, der er også mange sådan nogle, det kan vi komme ind på en anden gang, sådan nogle tekstbider, vi skrev en anden sang, hvor der er noget med Sundance og sådan noget, som også ligger i Utah og sådan noget. Jamen, det hele, det giver mening, altså. Det går op i en højere enhed, faktisk. Vi har skrevet en anden sang om Sundance Kids, som er Sundance Festival, som ligger i Utah. Jamen, det hele, det går op i en højere enhed. Ja, fuldstændig. Det er den stat, der har den højeste selvmordsrate. Det er Utah? Ja, det er Utah. Ja. Og der er også der bor flest mormoner. ja, det er mormonstaten, ikke? Det er jo mormonstaten, ja. Jeg tror, de kan være så ulykkelige, når de har ellers fundet ud af sandheden. Det er også derfor, vi synger Drowning in the Driest State. Det er jo også en ørken i stedet. Ja, plus den er alkohol, det er også en sted, der bliver serveret mindst alkohol. Okay. Men vi kunne snakke om Utah for ældre. Der er rigtig mange lag i den sang. Ja, det var nok, mand. Wow. Dumme lag og gode lag. Ja. Og pladen hedder The Ocean. Ja. Er det fordi, der har været mere fordybelse den her gang? Der har været mere tid? Jamen, er det det, symboliserer, eller hvordan? Jamen, det er på den måde en ret A til B starter metafor, fordi det handlede om, at vi, da vi sagde stop til management og booking, at vi sagde stop, så sagde vi også, nu sejler vi ud på en tømmerflåde, hvor vi selv kan kontrollere. Altså, det føles nærmest som, der ikke er noget ror, så ikke? Altså, vi skrev jo bare øst og vest, så det var fuldstændig lige meget, hvor... Det ene øjeblik, så laver man Utah, og tænker, okay, alle sange skal lyde ligesom Utah. Ja. Og så skriver du en anden sang, okay, alle sange skal lyde ligesom den her sang. Så, og det er fedt, fordi der var ikke noget, du behøver ikke lukke nogen døre endnu. Og det virkede meget som at kaste ud på et eller andet ocean, og så måske rammer du et eller andet stream på et eller andet tidspunkt. Altså, det bliver meget metaforagtigt, men det gav faktisk mening, og det var også noget, der... Da vi ligesom var ved at lukke processen, det var faktisk der, hvor det gik op for os, at det var det, der var sket. Det kunne også godt have brugt metaforen på en anden måde. Men det gav sindssygt meget mening. Samtidig så skrev vi jo så... The Ocean også. Anders havde lavet hele introen til nummeret The Ocean. Bare instrumentalt. Og så kan jeg godt lide at gå ned i... Når jeg går ned i studiet, og hvis jeg er sat alene, så
åbner jeg nogle gange lige Logic, fordi, som jeg arbejder i, og så kan se de sidste åbne filer. Så nogle gange, så hvis der er en session, som Anders måske har lavet, så har han nævnt navndybden. Jeg tror bare, der stod Ocean eller et eller andet med Set Oceans eller sådan noget. Han har bare skrevet Oceans, et eller andet. Tror jeg faktisk. Der, jeg har aldrig hørt det, han har ikke spillet noget. Ja. Og så starter jeg og hører de første 4 sekunder, så stopper det, putter mikrofonen i, og så freestyler jeg. Og der kom det der, Swim Across, det var fordi han har skrevet Ocean, så det var et mega fedt billede, det blev inspireret, ikke? Og faktisk hele vejen ind til det der Take Fart, Take Fart, som er sådan en anden del af brugen, hvor det ligesom får fart. Men hele den første del, jeg tror nogle af tingene også er brugt fra det originale, hvor det bare var rent skært freestyle. Og jeg kunne bare sidde og se på lydfilerne, uden at have hørt det, at okay, nu kom der noget andet. Nu skiftede instrumenterne, altså living for the day, der kunne bare se, det var det helt sats. Og det er også derfor nogle gange, man kan se, for eksempel at den siger, jeg starter vokalen, melodien, efter takten er begyndt, for jeg skal lige høre, hvilken akkord det er, den siger, du-du-du, I swim across of the ocean, du-du-du, leave the city a mile away, du-du-du, sådan. Så lytter bare, hvor vil Anders hen? Og, så det var mega sjovt, og det var bare en freestyle, ikke? Og så satte jeg mig til den dag at lave de første sten til det der, okay, nu kunne den tage fart, fordi vi kan ikke bare lave en sang, der bare svømmer rundt på den måde. Og det blev lige pludselig også, når man lytter til den sang, så blev det meget sådan, det der med at være ude på det åbne hav, og så der var en for fart, det skulle ligesom at... Rammer og så lige pludselig så kommer sandbunden under, ja, okay, så kan nu kan du fandme gå i land. Ja. Og sådan føles det, da vi lavede Ocean, så det var en vigtig sang for os her i den her proces der. Ja. Det var det virkelig. Også fordi den er mega underlig i sin form. Det er ikke bare en AB værst ting. Det synes jeg det er også rart for en plade, at det ikke altid behøver at blive ens form i sin form. Den er havnet ude på coveret. The Ocean. Hvem er den her tatovering? Det er en tatovering, eller hvad? Mm-hmm. Altså, det er min hånd, og Anders, eller hvad hedder det, og Mikkel har en tatovering, hvor det står. Men der er en vigtig detalje. det er, at Mikkel fik lavet det i en brand-up, men han lavede det på det forkerte sted. Han lavede det på fingeren, der skulle være her. Ja. For helvede. Men han havde alligevel ikke pinden at kende, så det var lige meget. Ja, præcis. Ja, det var lidt dumt. Men, ja, det var lidt dumt. Ja, sådan går Mikkel. Det. Sådan går det, men han har en. Men han har en. Mikkel har en monster. Det står så på pegefingeren, ja. Godt. Det er godt, at vi andre aldrig har lavet dumhed, når vi har været fulde. Gudskelov. Ja, for fanden, mand. Okay. Oh, for satan. Ja. Den har Mikkel lavet. En af mange. Ja. Love, baby. Go, go, Berlin. Yes. Der er faktisk én ting. Har I nogensinde overvejet at lave en liveplade nu i sådan et fremragende liveorkester? Jeg ved godt, I skal have den her plade færdig alt muligt. Ja. Men engang. Jeg tror, har I nogensinde tænkt på det? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg kan godt sige, hvorfor. Ja, men altså, vi er ikke de største fans af liveplader, tror jeg. Siger altså, du? Fordi du er du jo. Men nej, men jeg er jo fan af at se live-koncerter på YouTube. Men der er nogle få liveplader, ikke? Der er jo, Eagles, Bob Dylan, Eagles, Eagles er heller ikke live, jo. Som er den mest overdubbede liveplade i verden, ikke? Jeg har en AC/DC liveplade, som jeg faktisk synes er fremragende. Der er også Flashpoint med Stones, men det er sådan noget gammel noget, det er den gamle ting. Det er sådan, og det er bare sådan, ja, nej, og jeg kan ikke helt se, hvorfor man skulle gøre det. Det er fordi, I er sådan en decideret liveplade også. Ja, men 100%. Jamen, så tager du set live. Det værste, jeg kan gøre, hvis man sidder i en bil eller prøv at høre den sang, og så folk finder et eller andet på YouTube, et eller andet, hvor det er live, eller andet, det gider jeg simpelthen ikke høre. Jeg synes, det lyder så ringe. Ja. Og jeg synes, det larmer og sådan noget. Men, altså sådan, jeg vil hellere være dig selv. Det er mega fedt. Men det er jo fedt, hvis der er billede på. Ikke? Altså for eksempel, altså Jungle, vi har set, vi er store fans af bandet Jungle, ikke? Som spiller fucking fremragende live. Ikke? Og der er nogle sådan nogle sessions, fucking hvor man... Fremragende. Fucking fremragende, mand. Fucking og hvad hedder det? Og det synes jeg er interessant. Men jeg tror ikke, jeg gider ikke at høre det i mine ører. Altså. Der er nogle få plader, der er fede. Og så er der bare rumklang på alt og sådan noget. Det bliver, nej. Det er noget snart. Nix. Så hør Go Go Berlin Live. Ja, det synes jeg, det skal man gøre. Det lyder fucking godt. Det lyder pissegodt. Det lyder faktisk bedre, hvis vi optog, tror jeg. Ja, og så er der også den ting, grund til, at vi ikke kommer til at gøre det, det er også, at jeg er sådan en, der ikke kan holde ud og høre mig selv, for eksempel, altså sige noget. For eksempel sådan en interview her, kunne ikke drømme om sig på. Det synes jeg er rædselsfuldt. Det kan du ikke lide? Nej, det kan ikke lide. Det er jo det der sangerting. Det er en sjov branche, du har med. Jeg kan ikke lide at stå for eksempel mig på en scene og privat. Det er meget, meget forskelligt, altså vidt forskellige ting. Okay. Det der med at gøre et eller andet skørt og hoppe ud blandt publikum og være så meget, det er ikke, det er sådan en udvidet måske del af mig. Det er ikke mig i natur, det kunne jeg ikke gøre, altså på en bar eller andet, sidder bare i hjørnet. Men jeg kan så ikke lige bagefter at skulle se det på videoen og blive konfronteret med det, fordi det føles meget sådan, det er jo ikke længere ham. Nej. Altså det er jo en del af mig, men det er bare sådan,
det er noget helt andet. Og det var også meget, det var til ære for det øjeblik, og så ja. Kan jeg ikke rigtig, så synes jeg det... Men det er faktisk, ja. Meget, det er faktisk meget sjovt, fordi vi har faktisk optaget rigtig mange live-koncerter, fordi at vi tit sådan lige sidder og lytter til det, okay. Og så er sådan, okay, måske jeg kan vi gøre det her bedre, ikke? Men det sjove er... Nogen gør. Ja, nogen gør. Jamen det sjove er, at vi kan godt lige lytte til sangen, ikke? Men mellem sangene, så bliver der lige skruet ned, fordi at det kan blive om ikke lige have, ej, fordi, når han man. Snakker til publikum, ikke? Nej, men så står vi og råber, og jeg synes, man lyder som sådan en med al respekt for... For sådan nogle, der var store i 80'erne, danske bands, eller uden at nævne nogen, men så blev det meget sådan, kom så, gør det godt. Op med hænderne. Ja, ja, og det er jo fedt i det øjeblik, og det er simpelthen, det er til ære for øjeblikket. Det er til ære for øjeblikket. Jeg kan ikke gøre det bagefter. Okay. Men vi har optaget nogle ting, tror, men det kommer ikke ud. Jeg tror, det er ligesom, sker hvis, jeg tror folk meget har det sådan, vi lader os filme, og vi har sex, og så ser det bagefter sådan, det var fedt imens, men bagefter. Sådan har jeg lidt med det. Jeg kan jo ikke godt lide at se sådan en god Goblin live-koncert der som en video. Jamen, det kunne sikkert også godt se dig selv, hvis ikke så. Garanteret. Ja, og det kunne jeg simpelthen ikke, tror jeg. Ej, jeg tror, det er akavet. Altså, jeg har set mig selv på et billede nøgen, og det var sådan, det var ting, jeg blev skudt for mig. Næste spørgsmål. Jeg skal videre, hvis der er noget. I har været på forsiden af Gaffe. Ja. Hvad siger andre til, det kun er Christian, der er på? Ja, det er Christian, der er på forsiden. Ja, det er jo det. Hvad fanden er det for noget? Ej, det er sidst så var der hele bandet. Ja, men det er så fedt. Prøv, det sådan det fungerer, det er jo at sådan det fungerer, det er at man tager nogle billeder, vores gode ven af bandet Asbjørn, der har taget billederne. Ja. Og så sender man dem ligesom ind til Gaffe. Og så er det sådan, hvad for et billede fungerer bedst i forsiden. Og det var det billede. Og whatever. Altså det kunne have været Anders, der var på forsiden, men altså det kunne være Kristoffers albu. Altså på den måde handler det bare om det er det fede, når man starter som bane, så er det meget, meget vigtigt. Vi har jo heldigvis gjort det før, og jeg tror også, hvis det er vores første forside, så vil vi have jagtet det endnu mere. Jeg tror, fordi så er det meget, meget vigtigt, og så handler det meget om rejsen. Nu handler det måske lidt mere om målet, altså om, at det er det her, der skal frem. Folk ved godt, at vi er bane. Folk ved godt, at vi står som at være for en bane. Men jeg synes også, at det var måske også lidt vores egen skyld, fordi vi havde sgu ikke regnet med stilten ned. Vi havde sgu ikke regnet med, at det tager bagefter. Vi havde ikke regnet med, at det ville få forsiden, så vi gik faktisk ikke lige efter at lige lave det der klassiske banebillede. Så vi, på den måde, så var det sådan, at de vil gerne vælge os, og de tager det der sådan, okay. Altså, jeg tror sgu, det er mig, der har det værst med det, på den måde. Igen, apropos det der med, at jeg egentlig bedst kan lide at bare være mig selv, når det er jeg mig selv, og ikke har behov for at... Ikke behov, men jeg har i hvert fald ikke... Jeg synes, det kan godt blive lidt pinligt over det, på den måde. Så jeg synes ikke, det er så rart. Ja. Sådan. Det er jo utroligt så sky, du er, når du står helt frem på scenen. Præcis, og når, så er det helt andet. Men det er til ære for det øjeblik, og det er øjeblikket, der er sjovt. Og så synes jeg, det er noget andet, når man bliver konverteret med det hele tiden. Kristoffer, han har svært ved at holde på kaffen. Jeg tror, vi må slutte her. Men har du pillet bunden ud? Jamen, jeg ved lige, hvad der skete. Det var godt, det ikke skete, mens vi var ude på havet. Og det var bare sådan en fucking god kaffe, det der mest træt af. Christian og Kristoffer, god Goblin. Lyt til Vesterbo. Rock Radio. Fredag klokken 21.30. Yeah. Optimus. Skide godt.